Nu får I simpelthen lov til at komme med mig og være sådan en lille flue. Eller det er jo så Nick, der er fluen bag ved mig. Og så får I lov til at se, hvordan jeg klodser lidt rundt, og hvordan jeg får mine billeder i huset. Kunden, jeg skyder for i dag, er egentlig fra København af, men fordi at hun er opvokset her i Silkeborg, så synes hun, at det kunne være mega sjovt, at vi prøvede på at skyde den her gang her i Silkeborg. Normalt så skyder vi i København, og for mig så synes jeg jo selvfølgelig, at det altid er lidt mere spændende at skyde derovre. Vi skulle skyde Silkeborg, og hun gad godt at skyde ned på broen. De nye broer, der blev bygget for et par år siden, eller sidste år, jeg aner det ikke. Det er ved Øster og Vester, og det er simpelthen den der uendelighedsbro, som der egentlig også er ude i Aarhus. Jeg synes, det er fint nok, men der er rigtig mange andre, der har filmet og taget billeder derude. Og det der med, at man skyder sted, hvor andre egentlig har voldtaget det fuldstændig, det er jeg måske ikke sådan helt en fan af, så hvad hedder det. Vi fik det i hvert fald skudt 5 sæt derude, og det blev også skide godt. Ja. Så for helvede. Ja. Ja, ja. Og så må det jo ikke være for pænt. Nej. Ja, det kan du nemt finde ud af, ikke? Det håber jeg da. Ja, ellers ja. Må I sige, ej, lige. Prøv lige. Nu er klokken altså snart 10:30. Altså. Kom nu. Jamen, hvis du bare lige prøver lige at stille dig sådan cirka lidt ud af, så ser jeg lige, hvordan lyset er. Sådan der omkring. Yes. Jeg vil lige prøve at lave en, hvor du måske sidder ned sådan lidt mere. Ja, måske bare prøve at sætte dig helt ned på numsen. Ja. Ja, det fjerner jeg. Jeg prøvede at lave lidt mere skævt. Ja, det er det. Ja. Mega, mega sejt. Så har vi også noget her, ikke? Den har vi. Ja, jo. Vi har den. Ja, ja. Sådan. Og folk, der kender mig, de ved jo også udmærket godt, at jeg ikke skyder bryllupsbilleder. Men lige med Maria, der er det bare en helt anden slags, en helt anden snak. Fordi der får jeg lov til at være kreativ, og får lov til at lægge min egen stil og sådan noget. Og hendes kjoler er ikke det, som jeg tænker er bryllupskjoler. Det kan lige så godt være en sommerkjole, det kan lige så godt være en festkjole. Så derfor synes jeg, det er mega fedt, og så får jeg også bare lov til at køre min kreativ mode. Stil ind i det. Og det synes jeg er mega fedt. Maria, hun har showroom, butik, skråstreget værksted over i København, og det har hun haft i mange år.
Det er faktisk også hende, jeg har skudt nogle billeder for, hvor at vi endte op med at komme i Vogue Paris. Så man kan jo sådan krydse fingre for, at de opdager os den her gang igen. Det må godt blive sådan lidt mystisk også nogle gange, du ved. Altså du ved, jeg kan godt lide sådan at ramme lidt ind imellem dine poseringer. Ja? Ja, ja. Så bare bevæg dig, og så bare lad være med at tænke på, at du står med sådan en fin kjole på. Ja. Ja, det er sejt. Måske kunne man lave sådan et skridt, sådan det, så man lige får tæerne ud. Ja. Ja, sådan noget der. Ja, ja. Nu er vi kommet igennem tre kjoler, og det jeg synes er meget fedt ved hende her, det er, at ikke modellen, men selve hende vi skyder for, eller hende jeg skyder for, det er, at det ikke behøves at være så bryllupsagtigt. Og det er en af grundene til, at jeg også skyder for hende og ikke andre. Jeg tænker, at vi lige prøver at være lidt inde i skyggen, så hvis du bare lige bevæger dig lidt bagud der omkring, og så bare lige lidt op ad. Skal jeg lige se, hvad der er. Ja. Og her der kan du godt bevæge dig rundt, du ved, du må godt gå rundt og lige vende ryggen til og sådan ting her. Kigger lige. Og inden vi kørte ned mod Silvo og bad, der gik vi faktisk lige ind i sådan et skovområde, hvor jeg også skød nogle billeder, og der skød jeg egentlig. Jeg gik faktisk rundt hele dagen med mit G16 rundt om halsen. Og jeg glemte helt at skyde med den, så det var egentlig først der, at jeg tog den frem og skød flash. Og det synes jeg egentlig, det fungerede rigtig godt. Ja, jeg prøver faktisk at gå helt ned til den der gren der. Kan du egentlig godt tage en arm? Ja. Ja, mega sejt. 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 Ja, prøv at hold den der. Meget sejt. Cool. Nice. Den glemte jeg at skulle bruge. Men derefter har hun egentlig fået lov til at skyde ude på Silkeborg Bad, som et sted rigtig mange i Silkeborg kommer. Jeg kommer der egentlig aldrig. Hun har været derude og scout dagen før, og egentlig opdaget en masse fede ting derude, som jeg ikke har tænkt på, at det ville have været der. Lad os lige prøve sådan der først. Bare lige se. Ja, det er ret sejt. Ja, benene lige. Ja. Ja. Okay, så siden til bare lige ben. Ja. Right.
Det er også meget sejt, at du bare står sådan der, ja. Ja. Nej. Flot. Så sådan en der. Det er sejt. Men her, hvis du bare står sådan helt power og tænker, sådan der, ja, ja. Ja. Sejt. Men også bare lige bevæge lidt også. Det var ret sejt, at jeg ligger der. Jamen, jeg kan godt lide, når det nogle gange lige er sådan uperfekt. Helt sikkert, ja, ja, ja. Det er det uperfekte, ja. Ja. Men jeg tænker egentlig, at det er de her to, vi går imellem. Ja, ja. Så går du bare lidt. Sejt. Sejt. Det var meget sjovt, fordi at når man skyder de her kjoler her, som der egentlig har en masse detaljer og sådan noget, men når man har skudt 15 kjoler i løbet af en dag, så begynder man at se sig lidt blind på de her kjoler her. Og det gør selv ved kunden også, så man bliver jo sådan lidt sådan, hvor fanden skal man skyde de der billeder henne og sådan noget. Og så siger jeg til kunden, at jeg havde set, der var sådan en masse, hvad hedder det, havestole, der var stillet op som sådan nærmest helt en mur og sådan noget. Og så har jeg nogle gange med at sådan sige til kunden og prøve at presse den lidt og sige sådan, hvad med det her? Skal vi ikke skyde op af alle de her stole her? Og kunden, hun var sådan lidt sådan, at det kommer slet ikke til at ske. Det duer ikke, det der. Så jeg prøver at høre, nu skal du bare tage jahatten på, og så skal jeg nok lave noget fedt. Og det ender jo faktisk op med, at kunden, hun nok, jeg tror faktisk, jeg hører hende sige, at det her, det er faktisk en af de fedeste billeder fra skyingen af. Og det er jo det, når man er derude, så skal man heller ikke være bange for at prøve at sige noget til kunden, hvad du synes kunne være fedt. Så du ikke bare tager ud og løser en opgave, men du egentlig også tager ud og får kunden til at se tingene på en anden måde, end hvad hun har tænkt. Og der var nemlig også den her statue, der stod inde i skoven, som jeg havde glædet mig helt vildt meget til at skyde. Og jeg starter egentlig med at skyde med mit Canon 5D Mark IV, bare naturligt lys. Og jeg synes faktisk, at ja, som mange af I nok ved, så er jeg ikke helt tosset med den grønne farve. Der var simpelthen alt for meget grønt, også fordi man skyder ind i en skov, ikke? Så jeg vælger at tage mit G16, op, og så bare skrue helt op for flasken, og så sagde jeg til modellen, gå op og hold om statuen. Og det gjorde hun, og det blev bare, altså, det fedeste billede på hele dagen. Så det er jo mega fedt, det der med, at man nogle gange, altså nogle gange, så går det heller ikke. Altså, så falder det helt til jorden, når man prøver noget nyt. Men det her, det er jo fedt. Jeg håber, I har bare fået måske én ting ud af det, er at se mig skyde billeder. Selvfølgelig er jeg ikke totalt in your face på Nicks kamera. Jeg glemmer faktisk, når Nikon filmer mig. Så jeg håber, I bare har lært en lille smule, og skriv noget i kommentarfeltet, hvis der er et eller andet ting, I tænker, det har jeg glemt at sige. Eller hvis I vil vide noget mere om min flashfotografi, eller naturlig lys, eller et eller andet, så kan vi nemt måske lave noget uden fremtiden med det, fordi at den her gang, det var jo naturligvis og flash, men jeg har ikke rigtig kommet i dybden med det. Men find I siger med. Det var Vogue. Vogue har ringet.
De vil gerne lige snakke med dig. Nå, okay. Hvad vil I gerne sige? Det er bare... Hvem er det, der kommer der? Der kommer en.